Hej og velkommen til kokkekniven.com. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et lækkert italiensk landbrød. Det vil sige, at vi laver faktisk to. Vi laver en med noget grønt pesto, og så laver vi en med noget rød bruschetta pesto. Til vores landgangsbrød i dag, der skal vi bruge 1000 gram original italiensk durum hvedemel. Vi skal bruge 50 gram gær. Hvis du vælger at bruge tørgær, så skal du huske, at det er altså kun halvdelen af det, du skal bruge. Så tørgær, det vil sige halvdelen af det, og det er altså kun 25 gram. Men jeg har valgt at bruge frisk gær. Det er fra Malteserkors, og så skal vi altså bruge de 50 gram, som opskriften den lyder på. Vi skal også bruge lidt salt, det er den fine af slagsen. Så har jeg valgt, og i den ene af brødene, der propper vi så noget bruschetta. Det er soltørrede tomater i olivenolie. Og i den anden slags, der skal vi bruge med noget pesto, så vi altså får to slags brød ud af den opskrift her. Og så i den her, den er der ikke noget i nu, der kommer der vand i. Der skal vi bruge en halv liter. Det første vi skal have, det var den halv liter vand. Det skal være lunken, det vil sige, det skal være lige akkurat varmt nok til, at vi kan gøre sådan her, uden at brænde os. Og i den, der skal vi have vores gær. Den smuldrer vi lige ned i. Og husk nu, at man godt lige må have vasket fingre, inden man begynder på det her. Jeg kan godt lide at bruge mine fingre til det. Så kan man nemlig rigtig mærke, hvornår gæret det er smuldret op. Og derfor der skal gæret altså være helt udsmuldret, inden man begynder at proppe alle mulige andre ingredienser i. Det er altså vigtigt det her. Så husk det. Så har vi gæren i, den er udløst som den skal være, temperaturen den er faktisk stadig god. Vi brænder ikke lillefingeren, som vi snakker om. Lidt fint salt, og det skal være den fine af slagsen, fordi hvis det er den grove, så er det ikke sikkert, at den bliver opløst i vandet, og så går det helt fidusen ligesom af det. Vi bruger stadigvæk fingrene, så vi kan mærke, at det hele det bliver opløst, som det skal være. Og til allersidst, så skal vi have durum hvedemelen, og vi propper næsten det hele i. Ja. To tredjedel. Resten efterlader vi lige. Og så skal den her ellers bare foldes. Jeg ved godt, jeg sagde i starten, at jeg havde tænkt mig at proppe både grøn pesto i den ene af dem, og rød pesto i den anden. Men det er altså ikke noget, der sker til sidst. Opskriften det tager lidt lang tid at lave. Fordi når vi først har formet brødet, så skal det faktisk have lov til at stå i den her skål i 2 timer og hæve. Inden vi slår brødet op igen og deler den over i 2, hvorefter den så skal stå og hæve i endnu en time. Sådan der. Så vi får plads til det sidste. Nu har jeg lige proppet det sidste mel i. Og så skal det lige ældes godt igennem, og så skal det altså have lov til at stå de her godt og vel små 2 timer, inden at brødet det bliver delt op i 2, og så kan vi altså lave de forskellige slags brød, som jeg sagde før, at jeg vil lave. En med grøn pesto, en med rød pesto. Meningen det var faktisk, at jeg ville have proppet oliven i den, men det er der diverse familiemedlemmer, som ikke rigtig bryder sig om. Så derfor der bliver det altså de her 2 slags, som det er lidt mere inde. Så er alt durummelet i. Så skal den her faktisk lige ældes godt sammen, lige en lille klump. Og så skal den bare have lov til at stå hernede i tillægget, og så ses vi igen om 2 timer. Så er der gået 2 timer, og så skal vi have kigget på vores dej. Den er cirka hævet til dobbelt størrelse. Den er god blød med masser af lufthuller i, som et brød nu vil være, nu når man bruger durumel i stedet for almindelig hvedemel. Og det der sådan set skal ske nu her, det er, at vi faktisk skal have den delt op i 2. Og så den ene, det skulle som sagt være med en almindelig grøn pesto, lavet på basilikum, og den anden, det skulle være med en rød pesto, lavet på soltørrede tomater. Og jeg vil lige dele brød op, og så viser jeg, hvordan det skal gøres. Så er min brød delt op i 2, dejlige lige store forme, og vi kan lige lave dem lidt under her, begge 2. Sådan der. Og så er det, vi skal have den ene, den skal deles op med den her herlige røde pesto, og cirka 2 skefulde på den ene. Og så gør vi det, at vi lige folder den her en gang, så godt som muligt. Ja, det bliver lidt noget snaskværk, men det vil det næsten altid gøre. Så er vores brød formet. Her der har vi den ene, det er den, hvor vi har proppet vores røde pesto i med soltørrede tomater.
Og i den her år, der har vi vores almindelige hjemmelavede grønne pesto, som er baseret på basilikum. Den er hævet i cirka 2 timer, inden vi delte den op og proppede hvert sine ingredienser i, for at give den smag. Nu skal den stå i yderligere en times tid, for lige at få hævet op og få dannet de luftbobler, som der bliver dannet. Og man kan faktisk godt gøre det, inden da, at man lige tager en kniv, som er lidt våd, og så simpelthen giver den et lille snit, et par stykker her, sådan, som det åbner sig, nu her når vi skal have penslet, og de skal ind i ovnen. Så har brødet fået lov til at hæve i godt og vel en halv times tid, og jeg synes sådan set, de er store nok. Jeg ved godt, de er kroget lidt sammen her i siden, men det skal jeg altså ikke noget ved. Du kan enten pensle dem med æg, der lige er pisket lidt op. Du kan også bare sprøjte dem til med vand. Eller man kan bruge sådan en smart en her. Olie på dåse, som jeg har lånt op fra arbejdet af. Så lige lidt sprøjt her. Giver en dejlig lækker fedtkant. Men man kan altså også godt pensle dem. Det giver sådan set samme effekt i den sidste ende. Og så drysser vi lige lidt mel. Det giver sådan en dejlig landligt lille look, ligesom det gør nede i Italien. Og så skal det bage cirka en halv times tid ved 200 grader ind i ovnen. Så har brødet været i ovnen i cirka en halv time til 40 minutter. Og prøv her. Det betyder, at brødet er færdigt. Så vil det lade stå i cirka en halv time til det afkøler lidt. Skære skiver. Mums. Velbekomme!